en af Nokias helt tidlige modeller. Det var den her. Og det er den, der hedder 6510. Og den er, som I kan se, i guld. Og de fleste vil nok tænke sig selv guld. Altså, hvem vil have en guldtelefon? Men det der ved første øjekast også ligner en eller anden pimp mobiltelefon. Det bliver gjort til skærmen, når man så lige tænder skærmen. Som I kan se, så den her flotte blå farve, den gør faktisk, at telefonen ser umådeligt cool ud. Og det er også, kan man sige, det her sådan lidt drage look, som man også finder på den her 7210 her. De her lidt takkede japanske dragetænder, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, som gør faktisk, at telefonen kommer til at se rigtig cool ud. Det er en gammel svend fra 2002 faktisk. Jeg prøver lige at taste taste pinkoden ind her, så vi kan komme videre i systemet. Og jeg ved ikke helt, og jeg tror der er et eller andet i vejen med højtaleren i den her. Det lød i hvert fald som om, at det var pænt slidt i hvert fald, at der er blevet spillet højere ringetoner på den i løbet af årene. Og det prøver vi bare at afslutte. Men menusystemet kender vi jo fra den gode gamle 3310 og 3210. Det er stort set det samme. Jeg tror, som I kan se, så er der infrarød i den her, som sidder hvorhenne? Heroppe, og det var der i hvert fald ikke i hverken 3210'eren eller i 3310'eren. Radio. Det er ikke også et spørgsmål, om der var det i 3210'eren eller 3310'eren. Det er der i hvert fald i den her også. FM radio. Og så VAP selvfølgelig. Men ellers så er det stort set det samme. Jeg ved ikke, om man kan gå ind og se, jamen det er som vi kender det. Ja, og det gav så ikke nogen mening det der. Men det er helt sikkert en telefon fra back in the good old mobile days. Og hvis man ser størrelsesmæssigt, så viste jeg før den her 7210. Der kan man se, at den er i hvert fald en smule lavere, men måske en smule tykkere også i forhold til den her 7210. Men i forhold til nogle af de andre, vi kan tage iPhone her, det er altid et godt sammenlignende objekt. Så kan man se, at den passer godt i lommen, må man sige. Men ellers er der ikke så meget mere i den. Altså, men dengang var den jo det hippeste i hvert fald. Altså den her, og så tror jeg det var 8210, som var nogenlunde samme størrelse og lignede sådan omtrent det samme, men den havde alligevel ikke det her guldcover her og den her blå skærm, som virkelig gjorde, at den så rimelig farlig ud. Og der var garanteret flere, der havde den, men nok flere, der havde en 3310 eller en 3210. Så det var altså den gode gamle Nokia 6510.